enkepar. Juppie, der er slik, brother. Men selvom vi er lidt forskellige, så er det jo dejligt, at vi har så meget til fælles. Skulle vi lige tage den en gang? Ja! En for alle. I er blevet venligst sætte jeres telefon på lydløs, indtil filmen er over. Det er utroligt, at flot voksne mænd ikke kan blive enige om, hvornår de skal mødes. Han er jo fra Polen. Det er da skide ligegyldigt, man kommer der til tiden. Hvorfor kommer du for sent? Ja, hvad så? Hvad er du egentlig? Du ved sgu da, som om han sagde, at diarré der, eller? Det er jo tit, at langtidschauffører diarré på grund af de der guldasupper, de der. Så er det jo i orden, at han kommer lidt for sent. Ret, du har haft diarré siden jeg var 16. Det er sgu da ikke, prins. Det vidste ikke, hvad Hvad fanden skal vi med 34.000 kartoner og grønt luk? Vi skal have børn og sådan noget, ikke? Ja, det kunne da godt være, at vi kunne finde på det. Det er jo sådan noget, almindelige mennesker gør. De får børn og bliver gift og går i Tivoli og sådan nogle ting. Eller sjovere på bakken. Der er ikke så mange svensker. Hvad så? En riffel. En riffel? Sgu da ikke nogen riffel. Det er en AK-47. Du ved godt, den kan trænge igennem hjernen, ikke? Den trænger igennem hele bydelen. Ved du, det der? Det er den største gang skydeoptur, du overhovedet kan forestille dig. Den er også for Hanne. Gud, den der røv. Ej, den er der ikke, Stefan. Den er flot. Er det sådan splattergevær? Hvad gør hun? Er det ikke splattergevær? Det ser helt ægte ud. Selvfølgelig er den ikke ægte. Det er sådan en splatgevær der. Nå, det er dig, der henter Hanne. Stefan, han taler hele tiden. Ambulance. Vi har mødt hinanden. Så det var ikke ham. Jeg skulle da godt huske Hanne, ikke? Jo, selvfølgelig kan jeg det. Jo, jeg skal bare lige... Du skal ikke være ked af, at jeg ikke har spillet andre huske. Hvad så, Tommy? Er du slet ikke glad, eller hvad? Hvad er det? Fars fyldt peberfrugt. Der er også folk, der kigger ud. Du holder ikke til min kæft. Jeg hammer Tak. dig, hvis du ikke snart lukker røven, jeg gør. Jeg skal da holde mig vågen. Se lortet, det pisser ud af mig, mand! Det er et snitsår, jeg bløder kraftigt med dig mere, når jeg får en spiller. For satan, de store svin, du sidder og bløder på pengene, din mand. Lad nu være med at bløde på pengene, Peter! Fordi jeg fryser ikke! Hammer, når man er blevet skudt. Jeg skulle have lagt en besked til Hanne, hun bliver pisset. Hold nu kæft, Stefan. Hun har aldrig givet lov til at tage afsted alligevel, vel? Hej Torben! Jeg kan ikke finde ud af at sige farvel.